Lad os starte TV-køkkenet. Ja. Fortæl os, hvordan laver man den perfekte spaghetti bolognese? Jo, normalt så vil jeg stege lidt hvidløg af hernede. Ej, satan. Ja. Og jeg vil nok tage lidt, Ja, men det er faktisk lidt, du fejler helt. Fordi det, man i virkeligheden skal, man skal jo starte med at stege sit kød. Ja. Det er altid kødet først. Og det ryger bare ned i der, og så skal den her ned på bordet. Ja. Sådan der. Jeg kan godt lide at bruge gulerødder. Ja, men man skal huske at ramme. Man skal huske at ramme, fordi er det så. Og nu skal vi mange også gemmer faktisk osten tilbage, som jeg kan godt lide at putte lidt i til at starte med. Ja, det er skidesmart. Jeg vil så ramme den rigtige grøde, hvis jeg var dig. Og så skal der selvfølgelig røres. Det skal der. Også i min. Så bruger man sådan lidt tomatsovs i. Ja, men man skal også kogge sin pasta. Jeg prøver lige at putte lidt mere tomatpuré i retten. Jeg kan ikke se noget! Men det var ikke så meget. Der kom ind. Jeg putter lige lidt. Jeg tror, I skal se at få anrettet lidt. Ja, nu skal altid. Ost. I har 10 sekunder til at anrette færdigt. 10! Jeg skal have ost. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop! Stop. Ja. Og publikum, Sigurd, hvis vi starter med din prøve gang og se, hvordan Sigurd er anrettet der. Klap, hvis I synes, at det er den flotteste! Ja! Ej, jeg tager den her. Okay. Hvis I synes, at Martin er den flotteste, så klap nu! Nej. Hør her. Jeg tror altså, at vi skal have overrakt præmien, som er denne vidunderlige gyldne kokkehue. Ej, men det er fuldstændig meget, meget ulækkert. Den gyldne kokkehue går til for anden gang vinderen Martin! Ja!